Jeg kan ikke lide Dorte som vejleder. Jeg kan bedst lide Lili som vejleder. Så jeg vil helst have, at det bliver Lili, der bliver min vejleder hver torsdag. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så, I ved det. Og buschaufføren her i bus 130E kører ikke særlig pænt. Kører rundt. Så det er ikke til at håbe hurra af. Bare så, I ved det. Så nu ved I også det. Jeg ved ikke, hvor buschaufføren har trukket sit kørekort henne. Men det har været, har han ikke fortjent at få kørekort til bus, når han kører så langt. Og I ved nu, at buschaufføren her i bus 131 kører rundt. Kører ikke pænt i bussen. Med bussen.